Hej så, velkommen til. I hele uge 8 i vinterferien, der kan du komme til Smag på vinterferien på Mortens Kro. Smag på vinterferien er et koncept, som vi har kørt i rigtig mange år i samarbejde med Klub Nordjyske og Bryghuset Vælger i Hjørring. Det er en mulighed for at tage hele familien med ud på en rigtig restaurant, hvor man kan se kokkene arbejde. Og i den her uge, fra mandag 19. og frem til lørdag den 24. fra kl. 17.30, kan du komme ud og få en træretters vintermenu, bestående af torsk, oksefilet og en chokoladedessert med valronage-chokolade, lavet vores franske konditor Fabien. Han står herovre og arbejder. Og børn, de er selvfølgelig rigtig meget velkommen. Det er jo vinterferie, og det er faktisk en del af konceptet. Det er, at børn kan komme med ud på rigtige restauranter og se kokkene arbejde i køkkenet og smage den fremragende mad. Børn, de får fuldstændig samme menu under 12 år for kun 175 kr. Det er altså helt næste uge. Smag på vinterferie, og det er på Mortens Kro. Husk, du skal købe billet enten på klubnordjyske.dk eller på vores hjemmeside www.mortenskro.dk. Vi glæder os til at se jer.